I hvert fald ikke faldet igennem. På ingen måde, nej. Ankersen i dårlig op igen her. Har lige været helt nede som bæreste mand, og så leverer han det her indlæg, Ankersen. Gonsalves! Netop kommet på banen, og ved du hvad? Så står det altså 2-1 til FC København, som dermed ligger på førstepladsen i 3F Superligaen, og det er... Prøv at se her, hvordan han kommer i overlappet for aflevering på det rigtige tidspunkt, og så går han lige dybt i den. Og det er ikke så tit, du kan score på den, men på reposten får du som regel altid en mulighed. Og der var Gonsalves, der var han mere vågen end Jakob Christensen. Ja, den skal han selvfølgelig kunne klire, Jakob Sten Christensen, men det er altså overvågent angriberarbejde, det der Diogo Gonsalves, der